Har der slet ikke været noget med dem? Skal I veje dem alle sammen? Vejer du dem hver dag? Og hvad siger I? Der er 5 hanner og 2 hunder. Hvad for nogle af hannerne? Eller hunderne? 2 sorte. Helt sorte? Den ene har helt sort hale. Den anden har lidt hvid dut på halen. Okay. Det er en meget lille hvid prik, der er derude for enden der. Ja. Som om man lige har døbet den i blik, ikke? Ja. Men dem er der så 3 af, der har den der dut på halen. Nå, ja, der er en med en meget lille, og så er der 2 med lidt større. Ja, det er da lidt sjovt, ikke? Ja. At de lige har... Hvad fanden gik galt der? Den ene, den aser så meget, at den ligger på ryggen allerøverst op, og så prøver den at køre baglæns ned med benene op i luften. Den herovre. Nå, nu kom der lige en over. Jamen altså, nogle gange, når Nana hun har slikket den, når de sådan lige har lagt sig, så står den på hovedet. Så slikker hun den i røven, imens den har hovedet nedad. Det sagde jeg så også. Ja, der har de ikke så fine følelser der. Sådan, altså apropos, hvor de slikker. Hun slikker altså fast, tisser og alt muligt. Hun gør det fuldstændig. Ved hun godt, det er lidt grisagtigt? Den er lidt sjov, den der er helt hvid hen over fronten, ikke? Over, for det ene ben op over ryggen ned til det andet ben. Jeg tror, det er den, der er mest hvid af dem alle sammen. Hvad? Ligner den store? Hvad er det for en hund, den der balto? En collie? Så den har altså knaldet med en collie. Og hvad fanden er Nana? Hun er en... ja, en golden retriever, ikke? Hvad? Svensk dansk gårdhund og labrador, det er hendes mor, og faren er en pointer og en Newfoundlander. Jeg sagde du en svensk-dansk gårdhund Ja, og labrador. og en labrador. Det er moren. Og faren var en hvad? En pointer og en Newfoundlander. Pointer og en myssenbær. Newfoundlander. Myssenlænder. Ja, og Nana hun ligner en Dog Toller Retriever. Og en anden ligner en hvad? Dog Toller Retriever. Dog Toller Retriever. Ja. Ligner hun det? Ja, fuldstændig. Okay. Hvis du går ind og skriver Dog Toller, så ser du Nana. Okay. Hvordan ser Nannas børn så ud? Dog Tolleries barn ud? Ser de sådan lidt ud? Det er jo svært, ikke? Fordi, hvad siger I, det er en collie? De har jo spidse ansigter. Ja, men jeg lige snakket med en veninde, som har sådan en, jeg skulle til at sige russisk rottehund, men det hedder det ikke, tjekkisk rottehund eller sådan noget. De har også nogle spidse næser. Så siger hun, da hun så sin valg, da den var 5 uger gammel, der havde den ikke det der spidse. Ja. Da hun så fik den, da den var 8 uger, hun godt fornemme, at den blev spids. Så vi aner faktisk ikke, om der lidt er kolde helve der. Syret, ikke? Jo, det er det faktisk. Ja, så bliver de jo større end Nana. Er Balto større end Nana? Ja, han er lige måske sådan et stykke her. Så han er faktisk en lille collie. Ja, han er ikke stor. Fordi du kan virkelig få de der store